Så vi vil nu gennemgå mitosen i en celle. Ja. Og det første, der sker her, det er, her ser vi, nu kan vi få den her væk, cellekernen. Og der sker så det, at de her kromatider, de ruller sig sammen. Og så er det, at man kan se kromosomerne. Det er ligesom, de bliver sådan spiraliseret, så de sådan ruller sig frem om hinanden. Hvad skal man sige? Og så kommer de her kromosomer så frem. Og så kan vi lige zoome lidt ud her, og så kan vi se, at centriolet, som så er blevet delt i to, og som er vokset, de trækker sig så væk fra hinanden, de to stykker, sådan så de er over for hinanden, så de sådan bliver hinandens modpol. Ja, og så her, det er en tidlig metafase, hvor den her kernemembran opløses, og så sender centriolerne sådan nogle tentråde ud, som sætter sig fast her på centromererne på kromosomerne, og de trækker så i kromosomerne, så de til sidst kommer til at ligge i midten af cellen, i det, der hedder ækvatorialplanet. Ja, og det er så anafasen, der går i gang, hvor at de her tentråde, de spalter sig centromererne, og river så ligesom de her kromatider hver sin pol, til hver sin centriole. Og så sker der det, at kromatiderne så danner hver deres kromosom, og så skal vi gerne komme til telofasen, hvor de ligesom kommer ind i hver deres celle, og den her kernemembran bliver så gendannet rundt om de to celler, og cytoplasmaet inde i cellen bliver så også delt mellem de to celler. Og vi har så fået to søsterceller, som har de samme arvemateriale som deres modercelle. Ja. Yes. Så vi stopper lige her igen.